Jeg står bag ved banen. Det må det godt. 5. Ja, vi skal have. Seriøst? Seks. 7. Jamen, det her går ikke. Du skal også vise fingre. Nej, det kan jeg ikke. Så skal du det. 7 point. 8. 8. Avatar, synes du, det er sjovt at se på det? Nå. Ja. Ja, det er meget synes, det er sjovt. Pas på, Avatar. Hey! Vi skal være vågne. Kom nu. Er vi også? Indtil videre har I 8. Shit, Mathilde. Okay, jeg har 9 point. Du skal filme på dem. De har 11. De har 11 point, tror vi. Stiller jeg Avatar her. Ja. Så kan I også stille. Så har de 12. Jeg har 12 point. Den går han ikke til. Baseball-kampe. De har 13 point. 14. 15. 16. Det er baseball-kampen. Indtil videre så giver vi dem 16 point. 16. Så med det der. 16 point, seriøst. 17 point, seriøst. Hvad filmer du? Dem. Hey! Nu kan alle folk se, hvor underligt det er. Vi har 17. De har 18. De har 18. Jeg rammer så fint en gang på. De har 18 point. 18. Og det der er Magnus. Der er mega mærkeligt. Hvor mange point har de nu? Magnus. 20. De har... Nu har de 20. Ja. 21. Han film der. Hey, film der. Manus. Okay, vi siger, at de har 23. Godt, de har snart ikke flere. De har 24 point. De har 24 point. 24. Sebastian, du ødelægger klippet. Seriøst, de har 24 point.